1915 fik kvinderne deres stemmeret, som havde taget årtier for kvinderne endelig at opnå. Første forsøg på at give kvinderne stemmeret var nemlig i 1849. Flere og flere begyndte at have holdningen til, at kvinderne nu også skulle have deres stemmeret i landet. Men da der den 5. juni 1849 i Danmark blev indført vores grundlov, var det som i mange andre lande et demokrati for de få. Ifølge kilder var begrundelsen for kvinders manglende ret til at stemme, at det var at adskille sig for langt væk fra normen, og at det derfor virkede provokerende. I 1915 får kvinderne så endelig deres stemmeret i Danmark. Hele optakten til dette startede i 1908, hvor kvinderne blev valgbare til det kommunale råd. Det, at kvinderne nu var medlem af kommunalrådet, blev en katalysator for kvindernes ret til at stemme til Folketinget og Landstinget i Rigsdagen. Den 5. juni 1915 blev grundloven i Danmark ændret, og kvinderne fik retten til både at stemme og opstille til valg. Ser vi på situationen i dag, kæmper kvinderne ikke længere for at skulle realisere sig selv i samfundet, som de dengang gjorde. I dag er mænd og kvinder lige, dog med enkelte undtagelser. For eksempel inden for karriere bliver mænd helt klart prioriteret over kvinder, når det gælder ledende stillinger. Samtidig får mænd også mere løn end kvinder, selvom de har samme stilling.